til den her video. I dag skal jeg spille Rocket League på telefonen. Og I skal ikke tage af, at det lagger nogle gange, for det gør det. Det er fordi min telefon er ikke så god. Jeg skal også snart have en ny, og det er sådan der. Det kan jeg ikke nå. Jeg er næsten lige startet, så jeg skal ikke tro, at jeg er så god til det her. Jeg skruer lige lidt ned, så det larmer lidt. Mit spil lagger lige nu. Sorry for det laggede. Prøvede ikke, det laggede for jer, men det gør det sikkert også. Kom nu til mig. Godt. Hvad laver jeg? Fuck det. Jeg kan ikke se 3 til det. Det ser jeg bare sige. Jeg har den grønne prik, der er den der grønne og røde cirkel med grøn. Så kan hvad nu er? Jeg tror bare vi tager nogle par games i det her. Jeg ved ikke hvor mange, men jeg tager bare nogle der steder. Fuck. Jeg kan stoppe den der, så teammate. Teammate, kom så, nej. Kom igen, teammate. Jeg kan ikke gøre så lidt noget. Kom nu, teammate. My god, den gad ikke komme. Dem her vi spiller imod de gode. Godt, teammate. Jeg ved ikke, jeg så ikke, hvad du gjorde, men det er godt nok. Hvis den gad gå ind, så er det min skyld, og det gad jeg ikke at høre på. Teammate, kom så. Godt, teammate. Nej. Det er heldigt, det der for dem. Vi tager bare til game, det er fint nok. Vi kan ikke gøre noget. Ikke når de er meget bedre end os. Men jeg kan godt sige, at jeg kan ikke særlig meget, for jeg er ikke særlig god til det her spil nu. Jeg gik ned til Silver 2. Fuck, no. Sådan der. Jeg er ikke særlig god til spillet endnu. Men det er sådan det er. Jeg kan godt lære at blive bedre, men det er lige sådan her. Spiller med den samme person? Nej, det gør jeg ikke. Det er lige bare den samme person. Hvad laver min teammate? Okay, han lavede noget godt. Min spil lægger lige. Mit spil lægger lige helt starten. Det er sådan der. Men det tror jeg godt virkelig for. Teammate. Jeg skal lige sorry. Jeg ramte næsten. Nej, hvis de havde ladet den gå, så havde den gået ind. Det har man altid sagt. Teammate. Kom igen. Og det er også lige hver gang de scorer. Men det er sådan der. Det går ikke særlig godt for mig.
Det mener du ikke? Nej. Så misser jeg dem. Teammate, op med dem. Op. Kom så. Nej. Jeg mener du ikke. Jeg ved godt, det ikke er mig, der gør så meget, men stadigvæk. Ja, vi spørger bare, om vi kan få fight, fordi den her kan vi ikke vinde. Så vi tager 5 eller noget. De er jo ikke så lange. Det bliver jo kun nok en time eller sådan noget, eller det ikke fri. Mit spil, teammate. Fuck, jeg prøver. Vi kan også bare direkte helt ned, så er det bedre for mig, fordi så kan jeg være med. Ja. Hvis vi kan lige gå tilbage til lobbyen. Vi trykker lige tilbage til lobbyen, så kan vi lige åbne en pakke, eller vi kan lige åbne, hvad vi har her. Free. Altid dejlige ting, der er gratis. Det kan stemme, at vi kommer til at åbne. Vi skal lige ind og klemme alle de ting, vi har. Equip. Hvad har vi hen? Vi har fået mønter. Ikke mange mønter, men det er fint nok. Så går vi ind i itemshoppen. Så køber vi. Kom så med noget. Stikland. Der er man kunne sige, kom med noget. Kom med. Jeg skal ikke bare spille alle mine penge der. Vi skal også have noget godt her på videoen af. Det er ikke godt det her. Ej, kom nu. Du se, jeg har pakket noget meget godt senere, men jeg er ikke nogen, der gider komme med noget nyt nu. Fanden. Okay, nu gider vi ikke købe mere af det lort. Vi kan lige prøve en garage og se, hvad vi kan lave. Hvad nogle biler har jeg? Jeg tror, jeg vil lave den her bil her. Den der er look. Det er fint nok, det der. Det ser også pænt ud. Det her passer okay, synes jeg. Vi skal ikke have noget på bilen, jeg kan ikke. Bilen. Så vi tager den der. Wow. Ej, det gider jeg ikke ændre på lige noget. Den her. Det er den, der vi har på, ikke? Den er fin. Så tager vi lige, skal vi prøve noget? Nej, vi prøver lige at du her. Dobbelt. Nå, men... Okay, kom så. Mit spil lager lige her. Fuck. Sorry, det er min. Godt, teammate. Thank you. Nej. Min teammate er god. Prøv til mig. Jeg skal også nok lige lære lidt af det.
Ah. Sorry. Ah. Jeg fik en assist endelig. Det tog mig overhovedet ikke lang tid. Oh my god, hvor lort er jeg lige nu. Nej. Så. Godt teammate. Ej, men hvorfor skal jeg altid blive carried? Det jeg har blevet helt op til selv. Altså, det er sådan, det er. Men jeg tror også, det er sidste game, bros. Bros. Hvorfor jeg gjorde det med vilje. Teammate, vi snakker om, jeg gjorde det med vilje. Fuck, min teammate er gave, men jeg fik en assist igen. Den blev lidt over til mig. Det finder om. Det bliver lidt over til mig. Teammate! Teammate! Overtime. Det har jeg aldrig kommet ud for. Teammate, teammate. Nej, fuck nederen. Teammate, kom nu og hjælp. Nej, jeg går for langt ned. Nå, det er mit det der. Jamen, det er sådan, det er. Jeg ringer ned til Solet, tror jeg. Server 1. Tak for at I gad at se med, vi ses.